Jeg gider engang høre nogle dumsmarte kommentarer omkring håret. Jeg har lige været bade, har en dårlig hårdag. Og en, der altid har en dårlig hårdag, det er Johnny Gade. Johnny Jesus Daddy G, kært barn, har mange navn. Han har desværre, vil jeg bare sige, af alle videoer, jeg nogensinde har lavet, så har han set en video, jeg lavede på Joko Second. Optaget i Malaga for lidt over en måned siden, uploadet for en uge eller to siden. Den har han reageret på. Der bliver sagt ting i den, der nok ikke burde blive sagt. Og jeg tænkte, det er fint nok. Det er, sådan, det er mit publikum. De kan få lov at se den. De kender os, de forstår humoren. Den skal ikke ud til for mange, der ikke forstår os og hvem vi er. Og så vælger Johnny at reagere på det. Så det bliver spændende. Han siger, det er min sjoveste video til dato, og der er sådan lidt, han siger, sjoveste Joko-video, easy. Det er bare en mand, ikke også? Det kan han ikke vide, hvis han ikke har set dem alle sammen. Han ved ikke, om Draft to Glory episode 7 i FIFA 22 var det sjoveste nogensinde. Så der må han lige på grinden. På 9 timer har den næsten overhældet min video, så lad os bare komme i gang. Jeg kan se, at han starter med at læse kommentarfeltet. Jeg tror også, han blev tagget i det, i mit kommentarfelt. Det er åbenbart en ting at tagge Johnny. Den blev taget godt imod, så tak til jer, der har set den, og lad os se. Jeg tror, Johnny tager godt imod. Jeg tror, han forstår vores humor. Sjoveste video i 2024. That's crazy. En af de absolut sjoveste videoer, jeg nogensinde har set på dansk YouTube. Mere af det, please. Jeg har aldrig grint så meget til en JK-video. Det er fuldstændig, okay. Det er fuldstændig sindssygt. Hvor god er den video? Den er sindssygt, Johnny. Lige. Altså, jeg vil dog sige... Jamen, så Matt ryger øverst i anbefaling. Det er klart, han har fået så mange visninger på den video. Han ryger anbefalet. Jeg ryger engang i min egen. Åh, jeg ligger dernede. No, altså, normalvis, når jeg ser en JK-video, så det største grin, jeg plejer at lukke ud af sådan noget... Så man skal sige, jeg skal ikke så meget til at overgå det. Hvis jeg kommer til at grine for eksempel sådan her, så er det faktisk det meste, jeg nogensinde har grinet til en JK-video. Ja, det er cirka samme folks reaktion, da det var til hans stand-up show. Så det er jo perfekt, han kender følelsen. Ærligt, det kunne godt være den sjoveste JK-video nogensinde, men der er også det her 3 ud. Det er også min sjov. Jeg tror, nej, det ved jeg ikke. Jeg vil stadigvæk sige, den, hvor vi skal gætte på YouTubers som barn fra sidste år, den er også wild. Vi har solbriller på, imens det er mørkt. Lad os snakke om det. Jamen lad os snakke om det, og så alligevel ikke. For det er super kikset. Altså, medmindre man er højt profileret rapper, så kan man ikke gøre det. Altså, det var et statement. Du har solbriller på. Er du fatsvag? Hvad sker der? Hvem er det, du prøver at imponere? Er det JK? Jeg tror allerede, at du har ham. Jeg tror heller ikke, at han vil lægge sig ind og putte sig over i sengkøjen sammen med dig, hvis du har lyst til det. Men bruger jeg solbriller på indenfor? Nej. Det var faktisk det, der lige... de skulle have briller på, for jeg gad have dem med. Så der tager en helt fejl. Man tager de der helse... De der fucking kvindeblads femina. Han har allerede grint mere af sin egen joke, han ikke har færdiggjort, at han nogensinde har en af mine videoer. Helse agurker på øjnene, imens man ikke sover. Man går bare rundt med dem vågen og går ind i væggene, fordi man ikke kan se en skid. Altså, det er lidt det samme koncept. Tag dem nu af for helvede. Vi skal da, eller I skal, beskrive danske YouTuber med et ord. Vi har okay, og de sidder og ruller noget vin. Tre personer. Det er Matt, det er Mr. Cross. Og hvis I... Hvem fanden er ham i midten? Siger det samme ord. Jeg tænker også, hvad har han tænkt sig at gøre med Merns? Fordi ingen ved, hvem Merns er. Så der er krusedulle FIFA herover. Just kidding FIFA. Så er der en eller anden unknown stranger her, der sneder sig ind. Det kan være, det måske er pooldrengen eller et eller andet. Ja, det var det. Renser den. De er på ferie, ser du til. Og så har vi ham der. Jamen, jeg ved ikke, hvem er ham der. Hold kæft, mand. Så jeg tror, de er bedste. Overrated, unfunny, fat. Hold da. Så er vi... Okay. Men det var jo forskellige ord. Der er ikke nogen, der vil sige det samme. Folk, de vil sige, fucking lækker. Okay, lækker. Det er to ord. Fat. Det er to ord. Jo, hvad sker der? Beskriv YouTuber med et ord. Fucking lækker. Nej, jeg fejlede der. Jeg fejlede. Okay, I forstår point. Tal, it's hard. Hvis man siger det samme, men så er der point. Kan du også lige... Hvad okay lækker? Kind of sauce, men top 3 game moments. Starter fucking over bagfra. Så fucking lækker. Hjælper det? Yeah. Yeah. I forstår reglerne. Vi skal pretty much... Top 3 YouTubers, JK was afraid to monkey-skideren. By gang, jeg har en masse danske YouTubers. Ikke, dog ikke. Hvis I siger det samme som den anden. Jeg står ved, hvad jeg siger. Matt er en flot mand. Bare kig på. Får I et point? Og hvis I alle sammen siger det samme, så ved jeg ikke, hvad der sker. Så får I bare et point. Okay, lad os lege med. Lad os lege med. Det burde næsten give 2 point. Men hvordan fungerer det så? Kom nu bare i gang, pækholder, mand. Hvad fanden sker der? Det synes Johnny til, kom nu bare i gang. Vi er 2,5 minutter inde i videoen. Manden er ikke startet nu. Det burde give 2 point, hvis vi alle sammen siger det samme. Det er fuldstændig ligegyldigt. Kom nu for. Ja, det er nemlig ligegyldigt, men det er bare sejt. Jeg har ikke helt det. Hvordan skal man gøre det? Det er det, du skal huske. Jeg har ikke helt det. Nå, okay. Det er friendly fire, bro. Er vi i gang her? Skal vi sige på samme tid? Det havde vi gør i videoen. Popcorn. 3, 2... Okay, guldbotten først. 1. Popcorn. McDonald's. Nå, nej, skal vi sige på samme tid? Det havde vi gør i videoen meget nemmere, hvis du gjorde i hvert fald. Må jeg godt sige det? Så er han fat. Okay, det første, jeg tænker nu. Hvordan er en del af dit community, slap af? Okay, Johnny hopper med. Det ved du hvad, så er han en del af gruppen. Vi har selvfølgelig også lavet MKJ. Eller hvad? Var det G? Jeg kan ikke huske, hvad fanden det var, det hed. Ja, double A. Double A. Jeg ved ikke engang, det er et ord. De siger fat.
og dobbelt A. Men jeg går. Vi starter også bare dårligt ud. Nå, desværre ikke noget. Det er fandme ikke i orden. Point. Okay, jeg har selv en dobbelt A. Okay, måske det er den sjoveste JK video. Bare lige sige, Fuldborg, jeg elsker dig. Når du sagde dobbelt A, jeg troede han sagde dobbelt A. Dobbelt A. Okay, de er rimelig boosted, kan jeg mærke. Ja, vi har drukket en smule, Så tænkte jeg, fuck, det er sygt sagt. De er boosted op, de her drenge. Hvorfor er det sygt sagt? Det er bare sådan ret cool, sådan der. Jeg så et billede af Guldborg her, og det er ligesom mig. Ja, det er helt okay. Altså. Okay, så du sagde double ham. Han sagde fat. Men det er for direkte. Fat, ja. Men jeg må godt. Kan vi i det mindste få nogle sprogblomster på det? Så kalder han dig fed på en lidt sjovere måde. Så skal han ikke se videre den her video. Fordi jeg sagde også, det var friendly fire. Ja, det er friendly fire. Det må jeg godt. Ja, okay. Det var friendly fire. Og du sagde popcorn. Ja. Hvorfor popcorn? Jeg føler, at han har lavet nogle challenges, hvor han spiser sådan sjove ting. Nej, er det Men popcorn er jo ikke sådan super sjovt. Med skrabbeløren. Nej, det er faktisk rigtigt. Helvede, hvor er jeg dum. Det er ham med næste jo. Og McDonald's-videoerne. Spændt på. Åh, nej. Okay, ja. Det er sådan en person, vi bare elsker. Det kunne faktisk godt være mig. Nej, det kunne det ikke. Nej. Det værste, jeg tror faktisk, det er ham. Er det det? Nej, det er Mark. Det er Mark. Det er Marcus HD. Nå for helvede, okay. Og vi kører 3, 2, 1. Skolerne. Podcast. Crazy. Chef. Hvordan blev skolerne opfundet? Det er i hvert fald det, jeg tænker skolerne. Skolerne, hvordan okay. Hvordan blev skolerne opfundet? Og hvordan havde man tid til at opfinde skolerne, når tid er en illusion? Præcis. Det er i hvert fald på de laveste situationer. Jeg synes, chef. Tid er en illusion, medmindre du har en jeg god tror også, vi kommer ind på illusion. For god. Ja, fair. Det er Mark er den største chef nu sådan. Fuldstændig. Så I ligger stadig på den point. So far, Guldborg double hey Mark chef. Nej, han er ikke med chef. Okay. Det er bare med facts, checks out. Første ting, chef er god. Ja, jeg var også siddet ligesom chef. Det overrasker mig. Ingen sagde illusion. Jeg overrasker sit tid. Okay. Mark er den chef på sit tid. Ingen sagde illusion. Jeg gjorde lidt. Ja, Johnny, det får du ikke point for. Er klar? Ja. Jeg håber bare, der er nogen, der snart får nogle point. Og den er oplagt her. Vi har nemlig Jack Style. Åh, Jaxy boy. 3. Hvad siger de? 1. Mateus. DJ. Vi er kæreste. Åh, ja. Jeg kan ikke huske, hvad det er, han forsvarer den med. Ja, okay. Ord. Briller. Dovenskab længelev. Banker de på, eller sætter de bare pakken? At de må kraften bare banke. Sagde du? Jeg gider ikke til at gå ned. Hvor er du her? Jeg ved det ikke. Det forklarer, hvorfor videoen er så lang, hvis han bare er gået med det. Kærest? Ja. Kontroversielt. Hele griner, at det første, du tænker på med Jack Style, det er kærest. Det er faktisk vildt nok. Men det er også det, det får det sandt jeg er frem i dem, jo. Det er derfor, jeg gjorde det så hurtigt. Nogen, altså, de er jo alle sammen med på stream og så videre. Det minder mig om Husums mest sete serie, længst kørende serie på dansk YouTube, jeg har slået op med. Jamen, jeg kan bare tænke på hans kæreste. Hvorfor Hvorfor? Jeg ved det ikke. Nej, det kan heller ikke. Det er bare sådan, når jeg tænker på Jax. That's my guy. På Jax. Best friend. Så tænker jeg bare på hans forhold, I guess. Okay. Som han ikke har. Det er jo ikke Er Mads, eller Matt, er han skæv, eller hvad? Er han meget offentlig forhold? Jo? Nej, det er han faktisk ikke. Ja, sådan drama. Ja. Og du tænker DJ? Ja. Det tænker jeg alle, vil sige. Ej, drama havde været godt ord for Jax. Men det var også svært, når du bare putter. Jeg kukker herover og I bare ikke med på den. Det jeg ser ikke hovedet, altså. Må vi lige... Altså, vil I have længere tid? Skal jeg få lidt... Jamen, det synes jeg er ødelægger. Jeg kan ikke nå at tænke. Men det er jo det, der gør det sjovt. Men okay, vi tæller ned på 5, så. Okay, gør det. Okay, den næste... Du kan godt være sød og forberedt lidt bedre, så. Jeg er så godt forberedt. Den næste er Jeppe Ølgaard. Vi kører ned på 5, 4, 3, 2, 1. Men det her var Crossbar Roadstorm. Og en Reggie. Sexy. Er Matt okay? Sexy? Nej. Hvorfor er det Matt, han er sådan... Han sidder bare sådan helt... Sexy. Altså, hvad er det, der sker for Matt? Han er saucy, der. Jeg ved ikke, hvad der sker. Ja, og jeg tror ikke, det bliver bedre. Som Maggie, hende fra Simpsons. Maggie er faktisk... Men den er lidt throwback. Ja, den er throwback. Nemt. Hvad du sagde? Unknown. Unknown? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til Jeppe. Ved du ikke, hvem Jeppe er? Jeppe er Øjenbryn Ølgaard. Ja, Øjenbryn. Rigtig godt, han har den største pikkemand i hele gutteren. Det ved jeg ikke noget om. That's crazy. That is crazy. Magi, jeg overvejer også fest. Jeg overvejer også arrogant, men... Okay. Men ikke, han er arrogant. Okay. Jeg ved det ikke. Nej. Det er fordi... Nej. Igen, første omtænker, indtil det. Det er crazy. Jeg vil lige få lov til at forklare. Jeg stopper dig ikke. Det er fordi, Ygo, netop fordi jeg siger sexy. Han er jo en hot-ass guy. Mm. Og jeg føler sådan en hot-ass guy. Lige med, at du ser arrogant ud. Det kender du altid. Det kender jeg altid. Jeg synes, at Matt har propper sig selv i kategorien med hot guys. Altså, han er jo no Channing Tatum. Han er jo ikke nogen Ryan Gosling. Jeg vil sige... Han giver mig Jack Black vibes. Jack Black, okay. Det er derfor. Fair. Okay, fair. Det er godt reddet. Men det kan han da tabt sig mega meget. Jo, ham da. Ved du ikke, hvem han er? Hvad? Han har lavet en video, hvor han står med vaskebræt. Øjenbryn. Øjenbryn. Jeg tænkte selv øjenbryn. Øjenbryn, som han har sagt.
Mig og JK ville have fået et point. Ja, det kan vi ikke bruge så meget. Jeg gad bare ikke sige det. Jeg er verden, så jeg skal ikke blande mig. Er han med i gutterne? Nej. Jeg har inviteret ham her JK. Eller det passer ikke engang, hvad han hedder. JK's sidekick. Til Batman. Krusidul. Krause. Hvem har inviteret ham? Han var der bare. Har han givet dem alle sammen? Har han givet ferien til dem alle sammen, siden han er med, eller hvad? I wish. Okay, den næste tænker godt op. Jeg synes, 5 er for lang tid. Og det er ikke kedeligt bare at sidde der. Det er sjovere, fordi så får man bare, hvad hjernen tænker. Jeg når heller ikke at tænke. Du kan få 25 sekunder, og du når ikke at tænke. Jeg synes, Magi var god. Okay, det er godt hed. Magi var god, du lige kan tænke lidt bedre. Jeg tror, det er godt, du når at tænke på den her. Åh nej. Er det Johnny? Slemt. Okay, men vi skifter køn. Ja, kom. Skifter køn? Okay. Til hvilket et af kønnene? Der er jo 300 stykker at vælge imellem. Der er to. Det er derfor, jeg siger nej, bro. Det bliver Lou Living. 3. Lou Living. 2. 1. Ja. Pizza. Så folk giver ikke en fuck for Lou Living. Hun har da et eller andet med pizza. Der er ikke en fucking tanke. Ja, det ved jeg ikke noget om. Hvad sker der her? Nej, det er fair. Jeg forventede heller ikke, at hun hedder på den. Jeg sagde make-up. Vil hun gå med make-up? Nej, hun har sgu da også det der brain. Åh! Yeah. Oh, er det ikke tasker, hun har lavet sådan recyclable tasker? Hun laver nok det hele. Come on now. Come on now, I know my ladies. Prøv at se igen. Nu når jeg lige de her 20 sekunder. Du får ikke 20 sekunder. OG. OG? Ikke så OG, ja. Ikke rigtigt ord, det er vel egentlig mere et akronym, ikke? Så er det bogstaveligt talt. Men mindre hun kan lide det. Det kan godt være. Det skal vi ikke kunne sige. Nå, den næste. Er I klar? Jeg er glad for, at Johnny ikke hørte det der. Det er fint nok. Det føles han ikke spurgt tilbage på. Så er Matt. Okay. Det er nemlig Johnny Gade. What? Så! 3, 2 og 1. Guddommeligt. Guddommeligt. Åh, I er tæt på! Ja, fair. Jeg venter, jeg tror, vinderen får et point. Ja. De havde reaktioner og kanaler. Det skal nok være. Eller, men problemet er så bare, hvis det... Sagde Matt snot? Med hinanden. Ja, det kan man jo ikke. Hvad fanden siger Matt? Ja, jeg sagde snot. Hvorfor? Snot? Fordi jeg har sådan... Hvad fanden er snot? Ja, det, jeg kan ikke engang huske det. Mix med Johnny, sådan, jeg kan ikke rigtig... Du har et mix, okay? Hvor man er nice, eller man er fucking taber. Jeg er fucking nice, man, Matt! Hold din kæft! Hvorfor snot så? Jamen det er sådan... Kan du bare sige taber så? Nej, men jeg skulle... Nej. Han har også lidt mod mig, så jeg er jo også lidt... Jeg har det ikke skidt mod... Jeg har altid respekteret dig. Nej, du har altid været... Bums, mand. Nå, det forklarer stadig ikke snot. Nej, ikke rigtigt. Jo, sådan han er lidt snottet i det. Jeg har aldrig behandlet dig med andet end respekt. Og så får jeg kastet det her i hovedet. Altså snop? Ah, nej. Snot. Snot. Det er næsen. Det er næsen. Det er man... Ikke det hvide, man sniffer, men det er andet igen. Snot. Altså sådan... What the fuck is bro cooking over there? Okay. Jeg kan ikke finde ud af, om det er tykt, tyndt. Okay. Det kan være begge dele snot. Det kan være med makrelsalat-udgaven, hvor det er tykt i bunden, tyndt på toppen. Fair. Men hvis vi er tæt på det. Ja, okay. For helvede. Kanaler og reaktion. Ja, I havde den, boys. Kanaler? Han har så mange kanaler. Han har mange kanaler. Det var så, jeg overvejede mig selv. Hvad sagde I? De sagde reaktioner og kanaler. Reaktioner og kanaler. Det er også sindssygt, man ikke siger kanaler. Så igen, jeg får de her 20-25 sekunder, så kunne jeg gøre. Du er dum nu. Nå, den næste. Han har mere end en kanal. Så mange har han heller ikke. Han kender Johnny. I kender ham. Det er Dingo. Og I får 3. Dingo. Okay. I får 2. Og I får 1. Peber. Vandsvag. Hvad sagde I? 3. Hvad sagde han? Og I får 1. Peberkværnen. Peberkværnen. Det er rigtigt, ja. Når han tæver nogen i FIFA, han laver den der. Ja, der laver den der. Det er rigtigt. Peberkværnen. Det er rigtigt. Peberkværnen. 100% peberkværnen. Så snot dum. Så han kopier lidt herover snot, som Matt lige sagde. Snot dum. Og så vin. Vin. Ja, okay. Bam, bam. Han er god. Ej, fuck. Vin er god. Ej, man ikke siger peberkværn. Nu må det fandme... Vin er faktisk den bedste, synes jeg. Stop. Hvad sagde du, Møns? Snot dum, mand. Ej, det er bare hårdt. Nej, men brother. Ja, han er ikke så klog. Ja. Men okay. Nej, den er hård. Jeg synes tit, når vi skal lave Elgiganten-video, og jeg kommer med manus til ham, så er det tit sådan, jeg står og læser det op for ham et par gange. Så han lige kan blive catchet op til, hvad skal vi i scenerne? Hvad gør vi? Det er faktisk slet ikke i tvivl om. Så det... Men det synes jeg ikke, man skal holde imod ham. Der er ikke nogen skam i, at man ikke kan læse, eller er ordblind, eller... Dingo, det går bare lidt langsomt. Altså, han skal have den hjælp, han skal have. Sådan er det jo. Og så at kalde ham dum, det synes jeg er hårdt. Jeg synes da, jeg kukkede det med vin. Altså, fordi I sidder med vin. Peberkværn! Nej, nu må I stoppe. Okay, jeg vil sige, vin kunne jeg godt finde på. Virkelig? Peberkværn! Jeg synes, vin var rigtig god. Det er godt. Peberkværn! Peberkværn er god. Peberkværn er god. Så er man tilbage. Vin er bedre. Esu. Det er også det, vi kender ham for. Den her video. Yes. Men vi får ikke noget for det alligevel. Nej. Det er spændende, om det kommer en vinder. Det kan være, det faktisk bare bliver sådan en whatever video, det her. Fair. Okay, den næste. Jeg tror, der er en, der hiver noget point, måske. Det er Alexander Husum. Kør 3, 2, 1. Okay, prøv at høre. Jeg kan sige den sjove, og den oplagte, som virkelig er det, jeg tænker med det samme. Og det er Husegang! Jeg tænkte Tesla. Jeg tror, jeg er den eneste, der sidder fast i den tid der. Ja, det tror jeg virkelig også, du er.
vores datter hedder Molly Mo, eller hun hedder ikke Molly Moose, men hun hedder Molly, vi kalder hende Molly Moose. Jeg har så kommet til at køre videre på den og kalder hende Molly Moosey, og nu er jeg begyndt at kalde hende Molly Moosey Hussey Gang. Jeg sidder totalt fast i den der era der, ja. Men jeg tror kun det er mig. Så nu siger jeg noget, som jeg tror giver point, og jeg siger merch. Tesla. Ja, okay, Grouse er faktisk Tesla. Merch var der oplagt, eller mystery box merch. Ja. Hvad fanden? 2-1. Overraskende flink Tesla. Det lyder faktisk som en blog, jeg har lyst til at læse. Overraskende flink Tesla. Tesla. Ja, true. Du sagde Tesla. Altså overraskende. Hvem er Matt? Altså, ja, jeg ved det ikke. Overraskende. Hold kæft, så lort, mand. Overraskende. Du har ikke mødt. Flink, han er uvenner med halvdelen af YouTube. Jamen, har du? Jo, har du? Jeg har netop mødt ham til Prodigy. Charity. Min Tesla. Præcis. Og han er absurd flink. Hej, Sene. Det var noget med mit at gøre. Jeg ser overraskende, fordi jeg har fået videre alle, at han skulle være en fucking taber. Og så er han fucking nice. Så, det var sådan lidt, jeg synes, han var mega sådan. Det er faktisk meget griner, hvordan at de faktisk, altså Matt og Husum, altså jeg har haft min kontroverser med Husum, ikke? Men de minder faktisk overhovedet ikke om hinanden, fordi Husum er nemlig det der med, at han er uvenner med alle på YouTube, ja. Og alle regner bare med, at han er en idiot, og så møder man ham i virkeligheden, og han er faktisk flink nok. Matt, det er sådan lidt andet, ikke? Alle regner med, at han er en idiot, så møder man ham, og så er han bare en endnu større idiot. Pretty much. Det var nemlig. Enig. Prøv lige, hvad er det, min computer siger her? Okay, der crasher systemet. App foretager. Jeg kan godt mærke, at der er Jared venter en par måneder, hva'? Nå, den der charity-fodboldkamp. Ja, de vil gerne spille eller kommentere. Åh, oh, ja. Oh, nice. Grab the testes. Let me suck at that. Okay, Tesla, den er godt hed. Den vil jeg godt give dig. Tak. Jeg kan ikke give dig nogen point, dog. Nej, desværre. Jeg burde næsten give point på for bedste svar. Ja, jeg skulle lige til at sige. Er der nogen, der har fået point endnu? Nope. Ja. Det er lidt sent. Ja, det er lidt sent. Men det kan være, der kommer et godt svar ved den næste. Og vi er klar. Det er Josefine Simone. Åh, oh, shit. Kom nu lidt. Og vi kører. Jeg giver 5 sekunder den her gang. Jeg kommer med Matteus svaret. I okay. Skal ikke give mig skylden for det, jeg siger. Fordi det er ikke mig, nej, der har sagt det. Det er en anden, der har sagt det. Ja. Jeg reiterater bare. Jeg parafraserer, hvad der er blevet sagt af en anden. Sig det. Matteus har sagt det. Ja. Og jeg tænker, at de måske godt kunne tænke det samme. Måske. 4, 3, 2, 1. Pattelademadder. Fy for sanden. Lækker. Lækker. Ja. Nemlig lækker, ja. Lækker. Lækker. Lækker var det også det. Ja, det var også det, du var. Jeg sagde også lækker. Ja, det gjorde du. Oh, no. Siger han, come on now, dog. Vi har al respekt ud af vinduet. Ja, fuldstændig. Jeg er enig. Mads er personlighed. Ja, Mads, shut the fuck det kan up, man. Lide. Det kan godt lide. Men Mads, han er også rundt på gulvet. Hvad er det sjovt for det? Crazy. Hvad er det sjovt for det? Hvad er der sjovt ved det? Har du nogensinde mødt det? Må jeg lige hurtigt sige en ting? Matt, han spiller faktisk virkelig klogt her, fordi vi alle sammen er kærester. Altså, man kan hun det slår godt mig som en flink pige. Ja, fair, fair, fair. Ja? Oh, okay, Matt wins, ja. Det er faktisk et el for os. Ja, det er faktisk virkelig. Ja, kom igen. Vi. Sagde du? El for os. Ja, det er faktisk virkelig. Ja. Kom igen. Jeg kunne også bare have sagt, at Nilla ikke skulle tage det med. Men det var ikke sjovt. Det gik så godt. Han holdt den så godt. Det var så svært for ham. Mad for helvede, du havde den. Det er sådan lidt random. Gæt hvor jeg sidder lige nu. Er jeg sådan over Kraus hoved? Så er Kraus bike med. Jeg gæt om jeg sidder og chiller ved Johnny. Sådan lige ved. Er Johnny her eller sådan noget? Det, eller der? Jeg ved det ikke. Du var the ultimate gentleman. Det var ikke nævnt. Ej. En eller anden minut. Jeg overvejede til batter. Jeg var gjorde det så godt, at jeg undgår de batter. Det er en skam. Det var faktisk det, jeg troede alle ville sige. Jeg var... Den jeg var også rigtig, rigtig tæt. Jeg var rigtig, rigtig tæt på at sige fuckable. Du var tredje post, det ja. Fuckable, okay. Ja, han kørte langt. Og det, der ikke er godt for Cross, det er, der er ikke rigtig nogen, der reagerer på, han siger det. Skål. Ja, kom igen. Ja, det er hold det op. Ja, okay. Skål på den der. Vi kører videre i teksten, ja, og vi kører videre. Til merch, jeg kommer nok. Ja. Jeg har jo point nu. Ja, nu har vi point. Ja, ja. We won, but at what cost? What? Ja, der står 1-1 nu. Ja, det er ikke så godt. Men så kan jeg jo low-key aldrig vinde nu. Matematisk. Kan jeg ikke det? Det har vi så fundet ud af. Tak for kommentarfeltet. Det kunne faktisk godt. Jeg har læst det en lang kommentar. Oh, fordi hvis lad os sige ham, Matt og ham den ukendte, de svarer 3 rigtige streg nu. Så har han 4, så har han 3 og han har 1. Og så svarer han bagefter et par rigtige sammen med ham her, og så får han jo 5 point, hvor han stadigvæk har 4 og han har 3. Se, det der det regner vi ikke på. Jo, det kan du godt. Det er ulempeligt, hvad det. Ja, men de var boostet til den der matematik der. Det skal lige siges. Kraus havde ikke drukket, så det er faktisk hans skyld. Den er og så langt jeg havde ingenting. Han er vikar. Matt er vikar. Kraus er vikar. Det er jeg ikke. Okay.
Der er... Skal vi se, hvor mange vi har tilbage? What a video. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tilbage. Ah, ja. Men så kan du godt lige gøre det til bedste svar nu. Jeg giver point for bedste svar. Ja, ja, gør det. Okay. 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 Der er switch up. Der er switch up. Okay. Okay. Den næste er Morten Mønster. Vi har tre... Åh, oh. Oh, nej. Vi har to. Vi har en. Oh, høj. Dedikation. Okay. Why did you have to go there? Dedikation. Ja, yeah, selv Johnny har fået nok. Nej, det gjorde de faktisk ikke. Hvordan kunne I ikke sige det sådan? Jeg er så gay. No. Nej, jeg er så homoseksuel. Hvorfor er du så politisk jeg korrekt? Prøvede, det var nemlig det, jeg prøvede at være mere politisk korrekt. Muligt det politisk ukorrekt at sige gay? Well, det er teknisk set i det der LBG. Det lyder bare sådan mere sådan, nej, der er gay ham der. Jeg siger, om han er homoseksuel. Jeg sagde ikke, han er gay ham der. Jeg sagde gay. Ja, og så bare du på mig, by the way. Men Merns, hvad sagde du? Takes one to know one. Ja, åbenbart. Ej, det er ikke. Men jeg synes, en god dommer... Ja, det er ikke godt. Det gør jeg god. Jeg synes, en god dommer havde givet point for den der. Jeg synes også, at Høj kan noget. Jamen, jeg er ikke en god dommer, så. Det betyder så. Det sådan. Nej, det er faktisk... Høj! Ikke giver Matt ud på en. Fuck. Der står lige. Præcis, det var faktisk det, man gjorde. Det der, det er for fedt spillet. Det er bare weird. Jeg elsker, at det her pointsystem er så ligegyldigt. De kunne lige så godt bare have taget den og siddet for shit, sådan gækkels og grinet af det. Altså, der kommer ikke engang nogen point op. Ja, der popper lidt point op, når de får det, men der er ingen, der er sådan rigtigt. Vi skal selv huske, at der står 1-1-1. Altså. Præcis, Johnny. Så må du se færdig, jo. De næste to, de er dedikeret. De er sjældent i Danmark. Det er Paluk og Momme. Vi kører ned for 3, 2, 1. Jeg er meget i tvivl om, jeg skal sige ferie, eller om jeg skal sige rejse. Ja, rejse, ja. Rejser. Crazy. Det var rejse, jeg skulle have sagt. Crazy. Smash. Ja, Matt har tabt sutten nu. Nej, du prøver... Altså, hvor drunk er Matt? Nej, jeg kan faktisk ikke huske, hvor slemt det var. Ikke engang noget... Nej, du sagde faktisk ja, ikke fordi noget. Jeg ikke nåede at tænke et fucking ord. Hvorfor smash? Jeg ved heller ikke. Jeg når... Nej, jeg... Hold da lige kælderdøren lukket. Oprigtigt nåede ikke at nå... Jeg får ikke en tanke omkring dem. Jeg nåede ikke at nå. Det er fandme også hårdt, når man ikke når noget. Jeg nåede ikke at nå det. Jeg nåede ikke at nå det. Nå, ikke en tanke. Og jeg nåede aldrig at nå det. Nej. Åh, for helvede. Åh, my god. Hvad havde... Ej, det er synd for Matt, han er så retarderet. Det synes jeg faktisk er træt for. Ja, det er et godt ord. Det er også hårdt for hans forældre. Prøv at se, hans forældre kan sidde og se sådan noget her. Det er fandme hårdt. Det tror jeg heldigvis ikke, det gør. Skud ud til Matt, det gør. Crowds forældre gør. Yo, crazy. Men det er fordi, jeg er ikke god. Ej, ikke Søndergaard, vel? For helvede. Kom nu, gamle søn. Ej, nej. Okay, det er faktisk en ret sjov JK-video. Tak, Johnny. Gross, du sagde rejse. Rejser. Ja, du får den. Ja, yeah, come on. Det er pissekilder, no, men ved du hvad, fair nok. Det næste. Mm-hmm. Tænk dig godt om, Matt. Den er vigtig, den her. Åh, nej. Okay, jeg kigger på dig. Okay. Vi har dig, Mønster. Og vi kører 3. Vi kører 2. Vi kører 1. Nu. Okay. Mindreøje. Du er young. Mig og Matt har den. Mig og Matt har den. Forskellen er bare, når Matt siger det, så tænker man en ting. Når Johnny siger det, tænker man en anden ting. Altså, det er uheldigt. Det er uheldigt, at Matt han er, men det er... Ja, præcis. Jeg kører lige den her, to sekunder. To sekunder. Jeg kører lige den her. FBI, open up! Ja. Den er nødvendig. Havde jeg den, så jeg trykket på den. FBI, open up! Ja, den er ikke god. Den er virkelig ikke god. FBI, open up! Den er ikke god. Det er bare ikke... Det er også, jeg rater faktisk bare, at Nilla aldrig klippede sådan det her fra. Jeg faktisk bare lod den køre. Det er faktisk virkelig godt arbejde. Gang et ord! Den er ikke god. Den er ikke god. Det var to. Jeg tror, Kraus er, han er hoppet i poolen. Ja, Kraus, det kommer. Han kommer der. Vi skal aldrig nogensinde optage igen, hvor Matt er fuld. Det skal vi. Det der. Han er godt. Han er drunk. Ja, det var ikke så godt. That's fucking crazy. Altså, jeg vil gerne lige understrege, at jeg sagde kun ung. Ja. Yeah. Du sagde ikke for ung. Nej, præcis. Men det er jo også forkert, at jeg ikke kigger seksuelt på det. That's just the Jeg tænker YouTube-mæssigt sådan 16 plus, bro. Shut the fuck up. Eller fisk der. That's fucking crazy. That's crazy. Jeg synes faktisk, Matt og Krause, altså hvis de kørte efter det gamle pointsystem, hvor man skulle sige det samme, så synes jeg faktisk, de fortjener point hver. Jamen, det får de, det får de. Igen, Mørs, ja. Du sagde lille. Jeg sagde lille. Den får du ikke point for. Hvad havde I? Hvem får point? Ja, lad os nu lige se. Ung, lille. Jamen, det er da også absurd. Ja, den er der ikke nogen, der får point for. Det er simpelthen for okay, 0 point. Det er fint. Det er vi godt. Så hvad står der nu? 1-1. Jeg har 2. Jeg har 2. Har Krause 2? Jeg har 2. Jeg fik rejse, altså den, jeg sagde sammen. Ja, det er rigtigt. Vi har 3 tilbage. Igen er det 2. Det er Yes og Mika. Ja. Jeg giver lidt tid at tænke, for vi skal have nogle point på tavlen. Nej. 3, 2, 1. Kristne. Creepy. Ja, okay. Der er ikke nogen, der siger gravid. Hvorfor? Jeg sagde gravid. Sagde du lige? Jeg sagde gravid. Ja, men jeg mener også i par.
De er creepy. Hvorfor er de creepy? Fordi at de er... De er sådan Danmarks mest elskede YouTube-partner, yeah. Men de er creepy. Too perfect to be true. Jackie, kan du se, det er faktisk rigtigt. Det er faktisk rigtigt, der er noget der. Jamen, det er det. Det er godt. Okay. Han har faktisk været exposed til Illuminati. Ja, nu kommer sandheden frem. True. Hvad sagde du? Han sagde creepy. Hvad sagde du? Hvad sagde de, du? Fordi nice. De er for perfekt. Nej, nice. De er fucking nice. Lad ham lige konkurrere. The fuck out of here, man. Nej, nice. Prøv lige at lade ham konkurrere. Jeg er lidt nøjeren. Sagde du creamy? Jeg kunne godt se min gyssel. Han sagde creamy. Nej, nu stopper det. Jeg sagde creamy. Altså, det har Mika allerede gjort. Prøv at stoppe med at godkende. Han har gjort det der. Den del er overstået. Jeg er rigeligt. Jeg sagde creamy, fordi... Har du ikke set, at du er gravid, mand? Perfect. Hvad, du, kunne du så ikke bare sige perfect? Du kan sikkert også. Så langt nu, jeg har ikke tænkt. Hvordan kan du nå et ord, og så tænke, de er for det ord, fordi til at tænke et nyt ord? Fordi jeg kunne forestille mig at se dem i en gyserfilm. Ikke andre film. Oh my fucking god. Nej, det kunne jeg ikke. Nej, det kunne jeg ikke. Jeg har bare brug for at gå i seng snart, dem her. Jeg skulle bare... Jeg tror også, klokken var 1 om natten på det tidspunkt. Sig det bare. Vi er 2 tilbage. Hvad blev der sagt? Creamy. Jeg kan ikke engang huske. Ja, det er Kraus. Jeg sagde Kraus. Ja. Hvordan I ikke sagde gravid og creamy? Ej, nu holder du kæft. Nu. Ja, okay, nu holder du kæft. 2 tilbage. Og vi starter med, og den får I kun 3 sekunder på. Jeg håber, der kommer point på tavlen her. Kom bare. Nej, nej. Kom bare. Kom bare. Kom bare. Kom ind. Selvfølgelig. Come on now, dog. Det er Søndergaard. 3, 2, 1. Så bliver jeg selvfølgelig færdig. Svaneflex. Gamle. Ej, hvor er det sygt. Ja. Svaneflex. Nej. Bliver der sagt hvad? De er på bølgelængde derovre. Det skal lukke. Men det var jo ifølge det gamle system. Listen. Ej. Nu er det bare, hvem der siger det bedste. Jeg ved, Gamlesen. Ja. Sag Gamlesen, men ikke crazy. Jeg har men Mads sagde crazy. Jeg har sagt crazy. Prøv at være jeg kugget basalt der. Ja. Jeg har sagt crazy for i dag, så det så kan jeg ikke bruge. Jeg giver lige... Mads pointet, men I får pointet, så den, sådan. Den står bare lige. Okay. Fuck. Cool. Jeg kan ikke lide ordet Gamlesen. Det ved jeg ikke kan lide ordet. Ja. Selvfølgelig så skal jeg lide Gamlesen. Kom nu lidt Gamlesen. Det er crazy også. Jamen, Gamlesen. Gamle. Jeg sværger, jeg troede, du sagde gamle, faktisk. Jeg synes, at I bedre, du sagde gamle. Det gør han også. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, jeg sagde gamle. Det kan jeg faktisk ikke huske nu. Sagde jeg gamle? Ja, exposed på var. Jeg ved ikke, om jeg sagde gamle. Jeg føler, han sagde gamle, men jeg... Okay. Så jeg ved ikke, om der skal vare tjekke. Der kan være vare på det. Det kommer der ikke. Det er skidt. Jeg skal ikke bruge tid på. Okay, sygt. Det må Nilla gøre. Du har jo vind i boksen. That's crazy. Vi er klar ved den sidste, og vi lukker jo af med et brav. Come on now, dog. Det er jo FIFA. Kom nu videre. Det er ikke mig. Åh, og Pindy, han har jo været inde på hans kanal, så han ved, hvem det er. Okay. Det er ikke Mads, men det er jo Pindy. Så vi kører. Det ved jeg ikke, hvad er. Jo, du gør, du har været inde på hans kanal. I elsker ham en. Nu. Cringe. Hvad sagde han? Det får du aldrig vide. Det er egen grøntsag. It's done. Hvorfor? I det mindste bare sige hairline, hvis det endelig er, du skal roast ham eller andet. Det skal ud på et eller andet tidspunkt. Altså bald, eller hvad? Nope. Kan I huske, hvad fjorden er, vi har det her på? Mad. Nej, stop. Disclaimer. Mad er fuld af lort. Ja, okay. Og vin. Og mere vin. Hvad sagde han? Får ikke svaret. Hvad sagde han? Mad, we can't... Jake, du kan ikke klikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg bliver nødt til bare... Eller nu bipper det bare. Nu bipper ordet. Ja. Hvad fanden sagde han? Og så må du tage vores reaktion. Vi har vores Harry moment. Oh. Ja. Ja, jeg synes, det er færdigt. Problemet, så var det rigtigt. Ord. Ja, det var et ord. Fuck, det var rigtigt. Jeg ved, hvilke ord det var, du. Nej, men så til den her del med os. Ja, til den her del. Vi har vores Harry moment, så tror folk, det er rigtigt. Trækker ikke vejret før at finde ud af, hvad Mads sagde om Opinji. Opinji! Stop. What? Og du ved, hvor Opinji er, at vi ikke synes, det var sjovt overhovedet. Han vil blive så fucking pissed. Men han... Jeg kan lige vide, at man kører i baggrunden. Gruppechatten, når han ser det her. Det er et ass, han gør. Jeg skal i hvert fald lige se den sidste del igennem. Jeg synes, vi skal appreciate Merch Avis er back to old. Og det er meget fint. Og det giver en vinder til Kraus. Det passer. Hej, hurra. Er det rigtigt? Altså, jeg har ikke fundet det. Ja, 100%. Skriver han Opinji igen? Det gør han! Han er tilbage! En gang imellem. Det gør det. Hvad skulle han lige så sige der? Vi skal i dag. Jeg hader, når jeg kommer til at trykke ud for hurtigt. Ja, sådan er det. Lige for en time, så når jeg simpelthen. I Premier League, Kraus. Det gør Chelsea ikke så tit, kan man sige. Det gør Chelsea ikke så tit. Nej, det er fodbold. Det forstår du ikke. Hej sammen. Ej, så han har været inde på kanalen, og så har han bare glemt det. Det er simpelthen for skidt. Det er simpelthen for skidt. Nå, jeg har været inde og tjekke. Ja, du har så! Fordi de altid snakker om ham. Han er bare the goat. Men han er jo ikke engang aktiv længere. Nej. Hej alle sammen, og velkommen. Det er min store drøm, der går i opfyldelse. Åh, jeg er 4 år, men altså, så er det jo. Til en ny omgang foot draft. Ej, hvor jeg skuffet, at videoen slutter om 15 sekunder. Jeg kunne sidde og se Johnny, se Opinji i flere timer. Kedeligt. Ej!
Ej, og så gaber man. Det der, det er sygt. Se, det er derfor, jeg aldrig har kunne lide Johnny. Det er fordi, han siger sådan noget. Han hakker ned på sådan en Tom Pinchy. Altså, det er skidt. Jeg vil huske at like videoen. Og så vil jeg bare gerne lige understrege, at det var faktisk den sjoveste JK-video, jeg også nogensinde har set. Okay, never mind. Jeg kan faktisk godt lide Johnny alligevel. Jeg kan bare se. Well, det var det. Det var en lang video. Der er ikke grund til at sige mere. Så ja, like og subscribe. Peace.